Hej og velkommen til det her program. I det her program vil vi følge, hvordan Danmark var i under 1800-tallet. Hvordan vi gik statsbankerot, og hvordan bombardementer var. Kom og følg med. Danmark i år 1800. I år 1800 havde Danmark det rigtig godt. Det var en af de rigeste lande i Europa. De havde mange penge og manglede ingenting. De havde det største flåde, der var større end englændernes. Selvom at Danmark var et rigt land, levede størstedelen under fattigdom. For at være præcis levede 90% danskere under fattige forhold. Boligforholdene var dårlige. Boligforholdene i 1800-tallet var rigtig dårlige, især for de fattige. De fattige boede i rigtig små huse, med et rum og køkken i midten af rummet. De boede på lofter og i kældre, og husene lå tættere ved hinanden. Fattige boede ca. 12 mennesker i hvert hus. De rige havde det godt. Deres huse var lavet af sten, og de havde flere køkkener. De havde tjenere osv. De havde bare bedre forhold end alle andre. Hvordan var det at leve i denne tidsperiode? Jamen, det var jo ikke særlig godt. Altså, Danmark var et velstående og rigt land, men pengene lå jo bare ved de rige mennesker. Altså for eksempel jeg var en af de fattige, og det var 90% af danskerne også. Vi levede under dårlige forhold, vores hus lå tætte sammen, og det var dårlig hygiejne. Vi levede omkring 12 mennesker i et lille hus. Vores toiletter for eksempel var rigtig klamme, og vi skulle tømme dem selv. Det var rigtig dårligt arbejde. Vi arbejdede sådan dag og nat, og alligevel var vi fattige mennesker. Så ja, det var ikke særlig god tidspunkt at leve i. Bombardementerne. Englandskrigene er fra 1801, og de strækker sig til 1807. Under Napoleonskrigene var Danmark neutral, og de var et neutralitetsforbund med Preussen og Sverige. Og det var rigtig godt for den danske handel. Men England ville rigtig godt have Danmark ud af det her neutralitetsforbund, og derfor angreb England den danske flåde ved slaget på Reden i 1801 som første gang. Men Danmark forholdt sig neutral. Men i 1807 blev de tvunget til at vælge en side, og de valgte Frankrig. Men Frankrig tabte krigen ved fredsafslutningen i 1814, og derfor måtte Danmark give Norge til Sverige. For Sverige havde kæmpet for England. De genopbyggede København, og de kostede rigtig mange penge, og det var en af de grunde til, at Danmark gik statsbankerot. Har du oplevet bombardementerne under Englandskrigene? Ja, jeg boede jo i København. Jeg boede i midten af København, for at være præcis. Altså midten af København, det var også tæt på kysten, og det var der, hvor meget af bombardementet skete i starten. Jeg var et lille barn på det tidspunkt, og jeg forstod ikke helt, hvad der skete, fordi at på et tidspunkt fik vi at vide, at vi alle sammen skulle gå ned til kælderen og ligge os på maven. Og vi fik at vide, at der kom soldater, og det alle sammen, altså vi fik at vide, at det var bare en historie af vores forældre. Men da vi senere, det var så i 1801, men i 1807 så blev de anden og de tredje bombardementer af England også jo, de kom der. Og der var vi jo der var jeg i hvert fald lidt mere sådan forstående over for det. Og jeg forstod lidt mere, hvad der skete. Og det var fordi, at England, de ville have os ud af det her neutralitetsforbund. Og altså Danmark, vi levede jo af det neutralitetsforbund. Vi handlede med både England, Frankrig og alle andre lande jo. Og det var derfor, vi havde pengene. Men da England, de ville have vores flåde jo, fordi vi havde den stærkeste og største flåde. Og den vil England have, fordi det vil de. De vil have de skal være de stærkeste. Så ja, bombardementer, de var jo ikke særlig gode, fordi vi skulle til at genopbygge vores hus, og de rige mennesker blev fattige ligesom os. Vi skulle starte helt fra bunden af. Så det er der, hvor det gik ned ad bakke for os. Napoleon var ham, der styrede den franske hær. Han var i krig med mange lande, men hans eneste problem var England, for det var en stor ø, og han var dårlig til at navigere med skibe. Hans mål var at erobre flere land og gøre hans rige større. Det var under Napoleons krigene, da de var i krig med England, at Danmark kom i knibe. Kender du noget til Napoleons krigene? Ja, nogenlunde. Altså det meste af jeg ved, det når jeg fik fortalt af mine forældre osv. Men altså det jeg ved, det er, at det var noget med Frankrigs krigsfører var Napoleon, og han ville gerne have de store lande, som for eksempel England. Og de ville så erobre andre lande, og det ville England også, de ville så bare blande sig ind i det. Og det er det
krigen opstod ikke. Det er det, i hvert fald det, jeg ved. Altså under det her tidspunkt, så var Danmark også en af dem, som handlede med de her lande. Og vi var et neutralitetsforbund. Vi var et neutralitetsforbund sammen med Sverige og Preussen. Preussen. Og det irriterede England, fordi vi både handlede med dem og Frankrig, som var deres modstandere. Og så kom de så hen til os på, de sagde os flere gange, at de ville have os ud af det her forbund, men vi nægtede. Og så det var der, hvor de også kom hen til os og bombarderede os. Og det der slaget på Reden i 1801 skete. Og de tog vores flåde, men vi genopbyggede vores flåde, og det kostede os rigtig mange ressourcer også. Og det er også blandt andet, hvor det var der, hvor det begyndte at gå ned ad bakke for os som Danmark. Danmark fra 1813 til 1805. Danmark var fuldstændig bankerot, og staten kom i stor fattigdom. Danmark havde mistet sin flåde, og København var bombarderet og smadret flere gange. Danmarks penge blev mindre og mindre værd på det tidspunkt, og folk var meget vrede på grund af det. Nogle brugte endda pengesedler til at tænde deres pibe med. Så lidt værd var de. Danmark var nødt til at starte helt forfra og huske for eksempel hvordan det var at dyrke korn, for eksempel til at brød. Alle kom ned og skulle til at arbejde igen. 1849, 5. juni. Danmark fik grundlov og demokrati. Grunden til, at kongen syntes, at det var nødvendigt at give folket lidt mere magt, var fordi, at han havde hørt, hvad der skete hen i Frankrig. Nemlig den franske revolution. Det, der skete, var, at den franske konge blev halshugget på grund af borgernes oprør. Og det ville kongen helst ikke, og han havde set og hørt, at sine borgere er i gang med at lave oprør. Ligesom Frankrig. Han besluttede sig, at han ikke havde noget valg. Han lavede derfor grundloven, og så reglen aldrig ville blive glemt eller brudt. Demokrati. De første slesvigske krige. Danmark vandt over Preussen og Luxembourg bare det første slag, og Danmark følte sig uovervindelig. Det var overalt i Danmark, på aviserne, radioen overalt, at Danmark havde slået hele Luxembourg og hele Preussen.